Jeg kommer hjem. Og der er jo ikke levnet meget. Køleskabet er jo kraftedeme gabende tomt. Og så er der blod, mine herrer. Så er der kraftedme blod over det hele. Hvad sker der så? Hvad sker der så? Så må jeg ned på alle fire og tørre op. Jeg ligger på alle fire kraftedme og tørrer blod op. Jeg ønsker, der kommer nogen og bider mig i røven for at se, om jeg er vågen. Nu får I en chance til. En eneste chance til.